Jeg håber, I får en af ringe. Det vil være meget uheldigt, at vi er klar med anden fight. Og jeg kan præsentere i det blå hjørne, ligeledes fra Bette Aarhus. Mine damer og herrer, det går imod Fiona Pugacu! Mine damer og herrer, han skal med hovedet røde og damer. Endnu en kommentar. Mine damer og herrer, tag godt imod det røde hjørne. Lasse Pedersen! Tavs. Grunden din debut, en lille buket. Erik Behring har været på spil. God fornøjelse. God fight.
good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. Kan vi få den slå på røgmaskinen helt over kampen?
afgørelse. I tiden 1 minut og 7 i 3. omgang vinder ved TKO, mine damer og herrer, Lasse Petersen! Endnu en fantastisk debut. Vi har en kæmpe, kæmpe hånd. Lasse, har du lov til at sige et par ord? Tak for støtten. Stort tillykke.